Christian den anden og det stockholmske hovedbad. Christian den anden havde nogle mål. Det var blandt andet at svække højadelen, genoprette Kalmarunionen, styrke byerne og handlen og sikre herredømmet over Sverige. Det stockholmske hovedbad. Efter sin Struves død blev Christian den anden svensk arvekonge. Få dage efter kroningen blev over 80 af kongens modstandere henrettet, hvilket som følge fik store konsekvenser for den nye konge. Jeg er Christian den anden, og jeg er den nye svenske arvekonge. Og nu skal jeg henrette 80 af mine modstandere. Du er en skoldkonge, og det her vil give dig store konsekvenser. Tycho Brahe. Tycho Brahe var autonom og videnskabsmand. Han levede i perioden 1546-1601. Han opdagede en ny stjerne. Da Christian IV overtog kongemagten, opstod der en uoverensstemmelse mellem parterne, hvilket endte ud i, at Tycho Brahe forlod Danmark i 1597. Jeg er Tycho Brahe. Jeg er videnskabsmand. Den nye stjerne. Jeg er Christian IV, og noget pjat, det du siger. Nå, så tager jeg bare Tyskland. Christian den 4. Christian den 4. er den mest kendte konge i Danmark. Han førte landet ud i krise, og hans krige førte til tab af store territorier og store økonomiske vanskeligheder. Han er også kendt for hans mange byggerier, f.eks. Runde Tårn, Rosenborg og Børsen. Christian den 4. var konge i 60 år. Jeg er Christian den 4. Jeg vil gerne bygge Runde Tårn, Børsen og Rosenborg, og så vil jeg gerne føre en masse krige. Martin Luther var en tysk munk, og han havde et meget kritisk syn på kirken. Han offentliggjorde i 1517-95 teser, hvor han gik imod kirken. På daværende tidspunkt havde kirken også meget indflydelse på politik, hvilket han også var imod. Hans tanker havde indflydelse i hele Europa, også Danmark. Jeg er Martin Luther, og jeg var engang mega kristen, men jeg havde ikke et kritisk syn på kirken og sådan noget, fordi de har for meget politisk indflydelse. Efter reformationen skete der en stor omvendning i kirkerne i Danmark og i resten af Europa. Hvis I ikke har lagt mærke til det, så er der rigtig mange kirker i Danmark, faktisk stort set dem alle sammen, hvor de er helt hvide indeni. Sådan ser det ikke ud nede i Rom for eksempel. Og det er fordi, at efter reformationen og Martin Luther ændrede på kirkesystemet, så skulle man have fokus på det præsten sagde, og ikke alt det andet, der foregik i kirken. Derfor er kirken helt hvid nu til dags. Grevens Fejde. Grevens Fejde var traditionelt Danmarks sidste borgerkrig. Den fandt sted i årene 1534-36. Da Frederik I døde i 1533, blev landet kastet ud i borgerkrig mellem borgere og bønder på den ene side og adelen på den anden side. I 1534 blev hertug Christian udvalgt til konge under navnet Christian den 3. Ved hjælp af lejetropper og adelen blev Christian den 3. nu totalt nedkæmpet bønderne i december 1534. Jeg er bønder, og du skal ned med nakken. Jeg er adelig, og du taber. Hey. Mit navn er Christian den 3. Jeg er min konge, og jeg har lejet en hel masse lejesoldater, så I bønder skal ned med nakken. Adelsvældet. Efter borgerkrigen kom den her periode, som nemlig kaldes adelsvældet. Det, der skete i denne periode, var, at kongemagten blev styrket, og adelen i 1660 mistede sin magt til kongemagten. Så det var kongen, som havde den absolutte magt på daværende tidspunkt. Frederik den anden. Frederik den anden var en af repræsentanterne fra renæssancen i Danmark. Frederik den anden var også i sin regeringstid optaget af kampene imod svenskerne om herredømmet i Østersøen, men samtidig ville han også gøre Danmark til et forførende land. Han støttede nemlig også Tycho Brahe. Frederik den anden ville gerne bekæmpe katolicismen, så på hans religiøse område arbejdede han på at bygge bro mellem de forskellige protestantiske retninger i Europa. Han opførte også slottet Kronborg. Mit navn er Frederik den anden. Jeg vil gerne gå i krig mod Sverige, så vi gør Danmark til et større land. Samtidig vil jeg også gerne støtte over landet økonomisk, så vi kan komme til tops. Jeg er imod katolicismen.
I løbet af middelalderen blev samfundet bygget op om de fire stænder: gejstlighed, adel, borgere og bønder. I udgangen af middelalderen skete der en magtforskydning mellem de fire stænder. Gejstligheden havde mistet den politiske magt, som bundet i, at de tidligere havde stor jordejendom og kunne appellere til paven i Rom, hvis der var stridigheder med kongemagten. Adelen havde udviklet sig til en elitær gruppe på under 2.000 personer, hvilket var en meget lille del af befolkningen. Det var en lukket gruppe, og kongen kunne ikke bare adle nogen. Borgerne udgjorde 12-13% af befolkningen, som var erhverv og håndværk. Bønderne udgjorde størstedelen af landets indbyggere, men de havde ingen politisk indflydelse. De fleste af bønderne var fæstebønder. Renæssancekongerne. Renæssancen er præget af pragt og livsglæde, og en levende interesse for kunst og videnskab. De to egentlige repræsentanter for renæssancen i Danmark er Frederik den anden og Christian den fjerde. Vi er renæssancekongerne, og jeg er Christian den fjerde. Jeg er Frederik den anden. Og vi er præget af pragt og livsglæde og har en levende interesse for kunst og videnskab. Kampen om magten i Østersøområdet. Danmark og Sverige var i krig mod hinanden. Baggrunden var økonomisk og politisk. Frem til 1613 havde Danmark og Sverige udkæmpet to krige, men de endte uafgjort. I 1625-1660 førte Danmark en række krige, som i sidste ende betød, at Danmark mistede Skåne, Halland, Blekinge og at Sverige blev den dominerende magt i Norden. Her er en liste over Danmarks krige mod Sverige. Som vi kan se, tog Danmark del i en masse krige, hvilket fik store konsekvenser.